Hej nørder, jeg er lige nu på en afrikansk ø, der hedder Mauritius. Og her har de altså en rutsjebane, som er 900 meter lang, hvor man kører ind i junglen. Lad os prøve den. Man skal altså selv styre farten her med de her pinde her, og man skal selv bremse og sørge for, at man ikke kører ind i de andre. Det er meget godt til mig, som ikke forstår så meget. Så for delete. Okay, det var sådan en blot twist, så kører den bare mega langsomt. Okay. Oh shit, oh shit, oh fuck, oh god. Ej, hvor er det mærkeligt, man selv skal styre det her. God damn, god damn. Ej, jeg er faktisk ikke så vild med det at køre for hurtigt, så jeg bremser lige. Ej, oh my god, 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 okay. Ej. Der var en bi. Jeg kørte en bi ned. Men prøv lige, nyd udsigten også. Det skal vi altså også lige. Jeg håber, dem bag mig holder afstand.